Ja, så er der trykket på knappen, og programmet går i gang. I skal alle sammen være meget velkommen til at komme nærmere. Der er ingen risiko. Vi er meget glade for begge familier og byder jer hjertelig velkommen til denne officielle åbning. Temaet omkring mit indlæg er: den, der æres bør, æres skal. Ikke noget typisk dansk, men ikke desto mindre mener jeg, at det er vigtigt, at dem, der gør en særlig indsats, og i den grad viser, at de kan, de bør æres. De to personer, jeg sådan vil fabulere omkring og tale omkring her det næste kvarter, det er naturligvis Asger Jorn. Det er det handler om. Men det er også Asger Jorns nabo, Erland Stoklund, som Asger Jorn lærte at kende, og som Tom og jeg heldigvis også lærte at kende. Erland, når man gik med ham i skoven, og det havde jeg den forret at gøre ved flere lejligheder, så havde han et ordsprog, og han formulerede det lidt individuelt. Men tanken var den, at når man stopper op i skoven, så kan man høre bækken. Altså når man står stille i skoven, kan man høre bækken. Fik I den? Det vil sige, at når man gik med Erland, så mindede Erland mig om de cowboy-historier og indianerhistorier, jeg læste. Jeg er fra den generation. Og det vil sige, at i de cowboy-historier, der var indianeren, det var normalt en stifinder. Det var en, der sansede. Og hvis der var noget, Erland gjorde, så var der også sanse. Når man gik med Erland i skoven, så kunne han stoppe op på en kvadratmeter og holde 2 timers foredrag om noget, jeg ikke så. Men jeg kunne se det, fordi Erland kunne se det. Prøv at associere det til et maleri, du ikke forstår. Prøv at sanse det og lad dig rive med. Erland havde en fantastisk evne til at få højde, dybde og bredde med i nogle ting i naturen, jeg ikke kunne se. Derfor fremstår Erland for mig som vel nok en af de mest fornemme guides, naturguide, jeg har oplevet. Desværre er Erland ikke mere. Vi måtte sige farvel til Erland her sidste år, men ikke desto mindre gjorde han et meget, meget stærkt indtryk på Tom og jeg. Se, der er 2, der skal æres, men der er også noget, der skal respekteres. Vi står foran en bygning her, der hedder Bangsbo Have, hvis I lige vender ansigtet mod stråtaget her. Det er et hus, der har stået her i 225 år. Vi er tilbage i 1700-tallet. 1780. Prøv en gang at tænke på, hvor mange familier, der har boet her. Prøv at tænke på, hvor mange fødsler, der er foregået her. Prøv at tænke på, hvor mange barnedåb, der er blevet forelagt her. Prøv at tænke på, hvor mange konfirmationer, der er praktiseret. Prøv at tænke på, hvor mange fødselsdage, der har været gennemført her. Prøv at tænke på, hvor mange bryllupper, der har været praktiseret her. Prøv at tænke på, hvor mange guldbryllupper eller sølvbryllupper, der har været praktiseret her. Der har i det hus her været familie på familie. Jeg har ikke tal på, hvor mange. Men de familier, der har boet her, kræver ikke at blive æret, men at blive respekteret. Det tror jeg, vi er meget enige om. Og den respekt for, at vi, Tom og jeg og familier, har fået lov til at tage den stafet her i forhold til Bangsbo Have og drive den videre, det føler vi faktisk er et ophøjet øjeblik. En lille beretning fra i går. Jeg var sådan ude at køre i landskabet, hvad jeg indimellem har for vane,
Og så kom jeg tilbage, og da jeg kom tilbage, sad der en ældre dame på en stol nede bagved. Når jeg så på hende, så troede jeg, det var juleaften. Så glad var hun. Det var en ældre dame. Hun sad med stok, var gråhåret og kaldte på mig. Og sagde, at der var noget, hun meget gerne ville vise mig. Så tog hun hånden ned i sin taske, og så viste hun mig et billede af Bangsbohave. Og der ryger vi altså 60 år tilbage. Hun ville bare lige fortælle mig, at det var hendes barndomshjem. Og hvor lykkelig hun var for, at det barndomshjem her, nu var et barndomshjem, hun igen kunne gå ind i, og mindes de lege og de dramaer og den historie, hun var en del af. Det vil jeg sige, det var meget, meget rørende. Ikke desto mindre, når jeg ser på billedet her, så fornemmer jeg, at der var gæs omkring huset. Der var mange ting omkring huset, der ikke er i dag. Men det var hendes verden. Lige det her med jorden, det tror jeg ikke, hun forholdt sig til. Men jeg kunne sanse og fornemme, at den dag i går, det var en dag, hun havde set frem til i meget, meget lang tid. Og det er jo sådan et ophøjet øjeblik, hvor vi ryger helt ned og har fat i nerven i the really life. Lad os også ved den lejlighed her, hvor vi taler om Jorn og Erland og Tom og Peter og familie, lige et øjeblik stoppe op og tænke på de familier, der har boet her. Og den respekt, det kræver at flytte den stafet videre, så respekten for det hus her også fortsætter. Det er i hvert fald en meget, meget vigtig ting for os. Se, Jorn blev født i 1914. Han døde i 1973. Den tankestreg, der er imellem de to årstal, er mere end en almindelig tanke værd. Jorn var, og det er sådan efter eget spontane udsagn, Danmarks største internationale kunstner i nyere tid. Der er ingen kunstner, som jeg fornemmer det, der i den grad har evnet at sætte Danmarks på verdenskortet. Det kunstneriske verdenskort. Det formåede Asger Jorn. Og vi står lige her, hvor han lavede nogle af sine skønneste billeder. Det er sådan lidt af et helligt øjeblik. Man er lidt erbødig. Tak er kun et fattigt ord. Men hvis vi taler om taknemmelighed, der er en spirituel følelse, så er noget derned, hvor man siger, det her, det er ud over ens fatteevne. Det er egentlig det, der griber os ved den lejlighed her. At vi kan få lov til, i den måde, som vi har fået lov til det på, at føre denne her historie videre, det er vi meget taknemmelige for. Jorn købte Bangsbohave, spontant som han var, i en togkupé på vej op igennem Jylland i 1964. Han sad sammen med en i kupéen, som slog ud med armene, sådan en lidt sælgende person, og der var noget, man gerne vil sælge. Og Jorn lyttede til ham, og Jorn slog til, og den køber jeg. Så Jorn købte ubeset Bangsbohave i 1964. Se, det samme gjorde Tom og jeg. Vi købte ubeset Bangsbohave. Der er mange, der har ville købe Bangsbohave, men de har ikke haft mulighed for det. Nanna Jorn, da hun hørte om vores intentioner, at det her skulle være et refugium for kunstnere, hvor man egentlig kunne køre Jorns tanker omkring kunst videre via danske kunstnere i fremtiden. Det var en idé, hun fangede, og det var vi selvfølgelig meget glade for. Men en ting er at købe Bangsbohave, men man invaderer også en ø for Toms og mit vedkommende og familiens vedkommende, som man ikke kendte. Men man kan jo læse sig til meget. Så vi læste os til, hvad er Læsø? Altså udover vi vidste, det var en ø midt i Kattegat, så læste vi os til, at det var noget usædvanligt. Det har været et refugium, en ø for mange kunstnere historisk set. Og det blev vi betaget af. Men en ting er Bangsbohave og øen, men de lokale. Altså I ved, der kan godt være en verden til forskel, selv i et lille land som Danmark. Så jeg valgte at gå sådan lidt mere akademisk til værks, og der fik jeg fat i en bog, der hed Den mærkelige ø, 10 rejseberetninger fra Læsø.
Og nu skal I høre. Det jeg læste mig til omkring læsøboere, uden på nogen måde at fornærme læsøboere, så står der, læsøboere er ypperlige søfolk. Det kræver næsten et lille klap, ikke? De er tjensagtige, de er muntre, de er stræbsomme. Og jeg vil lige sige, hvis vi stopper her, det kan vi faktisk også skrive under på, Tom og jeg og begge familier. Vi har gået op og ned af håndværkere her, lokale håndværkere i et par år, og vi er faktisk imponeret. Altså, der behøves ikke ret mange kridtstreger og tegninger og arkitektudformninger. De har det på ryggraden. De kan deres håndværk. Så den er vi med på. Så står der også her, at de holder sig meget godt i klæder. Nu er smag og behag individuelt, men jeg må sige, at der kan vi også godt sætte et flueben. Og så har de anskaffet sig guldkæder. Altså, det var før rockerne. Det synes jeg dog er imponerende, at de har i den grad været trendsættende. Og så gik de med ur og paraplyer. Jeg har ikke observeret paraplyerne, men det kan være, at de står et eller andet sted. Så det er jo meget rosende, og den er vi med på. Men så kommer der altså et lille men. Jeg synes, vi skal være meget opmærksomme, og jeg håber, den nye landbetjent er her. Men de er alt for hengivne til dans og svir. Det er jo dog en alvorlig sag, så han får nok at se til. Men der er noget, der kan hjælpe ham. For resten har de ved deres gilder meget skilt en rus og slås aldrig. Så han får ikke det der overarbejde. Men det, jeg egentlig faldt for, nu skal I høre. Fruentimerne er usædvanlige smukke. Og så var jeg jo ikke i tvivl. Og det var Tom for øvrigt heller ikke. Det er en beretning fra T.A. Bakker fra 1843, da han var herovre. Ja. Den første, vi mødte herovre, det var Erland. Se, det at møde Erland. Jeg ved ikke, om I kender beretningen fra Bibelen, den fortabte søn. Altså, man kommer hjem. Og man var savnet. Da vi mødte Erland, så blev vi taget imod, som jeg vil ikke sige fortabte sønner, men sønner af huset. Erland serverede ikke blot kaffe og sandkage, når man kom. Det var det helt store traktement. Og så var der et smil, og så var der et blink i øjet, og hjertelig velkommen. Altså, hvis man skal udnævne en æresborger på Læsø, nu skal jeg ikke gå for meget ind i det politiske, men så har jeg et rigtig, rigtig godt bud. Erland var helt usædvanlig. Et fantastisk sansende menneske. Han var ikke bare stifinder. Han havde en psykologisk sans. Han kunne meget hurtigt sanse og fornemme mennesker. Og hvis du blev ven med Erland, så fik du en ven for livet. Og jeg har ladet mig høre, at hvis der er nogen, der ikke blev venner af Erland, oplevede de det ikke. Andet end, han talte ikke ret meget med dem. Men Erland blev vores ven meget, meget hurtigt. Toms og min rigtig, rigtig gode ven. På samme niveau som Jorn havde Erland som en rigtig, rigtig god ven. Der er selvfølgelig det moment, at Erland havde, jeg vil ikke sige en depression, men en bekymring, dagligdags bekymring omkring, at det sted her, der var Jorns sted, som han havde forladt i 1973, det så Erland forfalde. Og kan I forestille jer en person som Erland, som elskede Jorn og holdt af Jorn, og Jorn betød fantastisk meget for ham. Han sagde tit til mig, at det forfalder, det er jo ikke at ære Jorns minde. Det var sådan en ting, der greb ham. Og det kunne jeg godt forstå. Så efterhånden som det her forfaldt, oplevede jeg, at Erland blev mere og mere ked af det. Da vi så kom, så var der glimt i øjet. Så var der håb forud. Nu kunne det genrejses. Og hvis det blev genrejst, så ærede vi Jorns minde. Og derfor steg Erlands humør i takt med, at vi lidt efter lidt fik det her op at stå. Og for Tom og mig var det en meget, meget smuk og skøn oplevelse at fornemme, at Erland blev rigtig, rigtig glad. Dagen i dag, det er jo ikke nogen mindestue.
Det vil jeg lige slå fast med 7 tommer søn. Hvis man kender lidt til Jorns historie, så var Jorn festens mand. Når der var gæster, så blev violinen taget frem. Og så blev der spillet på violinen, eller trompeten. Eller hvis nogen ikke kunne synge, ved I hvad der så skete? Så røg højskolesangbogen rundt, sådan stille og roligt, så kunne de forhåbentlig synge lidt med. Eller også var det Bellmans viser, dem kunne han udenad. Og for dem fra Læsø, så var han specialist i sømandssange, gamle danske sømandssange. Og i det hele taget gamle danske sange. Han kunne synge, så det bragede, og han kunne spille, så det bragede. Og jeg mener, at hvis der er 2, uden at blive sådan selvhøjtideligt, der kigger ned på os i dag, lad os sige Erland og Jorn kigger ned, så er jeg ikke i tvivl om anden, de vil trække lidt på smilbåndet og sige, jamen det her det er lidt af en fest. Altså nu er tingene gået op i en større enhed. Hvad vil vi egentlig med stedet, Tom og jeg? Hvad er det egentlig, vi vil? Det stod meget godt i Børsen i går. Det kan faktisk ikke siges bedre. Asger Jorns hus skal slides op. Det er det, vi vil. Det skal simpelthen slides op. Og det skal slides op af danske kunstnere. Der er jo ingen som kunstnere, der i den grad har givet os en elixir eller en honning, eller et skub på livets landvej. Det er måske lidt højtideligt, men jeg mener dybest set meget, meget alvorligt. Ligesom Erland kunne stoppe op på en kvadratmeter og fortælle i timevis, hvor man bliver betaget, så kan et maleri, hvis du ikke forstår det, måske hvis du hører efter og mærker efter, og lader dine egne sanser og dine følelser glide ind i dit maleri, appellere til din fantasi, og så får du en oplevelse, du aldrig nogensinde har fået før. Så det der med, at ting skal ligne eller forstås, glem det bare lige et øjeblik. Hvad ville Jorn med stedet? Altså en ting er, hvad vi vil. Altså vi har valgt at vurdere, hvad er det, Jorn vil. For mig er Jorn helt fantastisk. Jeg rådgiver virksomheder i dag om målsætning og strategi og vision. Det, jeg synes omkring Jorn, det er, at han havde en fantastisk evne til at hoppe ud af den verden, hvor legen, fantasien, magien og det spirituelle var hans verden. Og så gå ind og blive konkret, at det vi siger, det er noget vi gør. Han satte sig mål på en måde, som ingen anden dansk kunstner har gjort. Han satte sig på det kunstneriske verdenskort med et eftertrykkeligt afsæt. Jorn er kendt i den store verden som dansk kunstner. Hvilken anden dansk kunstner er det? Jorn var karismatisk, han var dynamisk, han havde en enorm gennemslagskraft. På den maskuline side, der tror jeg, at der er mange kvinder i dag, der vil falde baglæns, fordi han havde sine klare meninger, han havde klare synspunkter, og han slog igennem, han vidste, hvor han ville hen, hvornår, hvordan. På den anden side, som Elsa Gress sagde ved flere lejligheder, hun havde ikke mødt en person, der var mere feminin. Altså, der havde en utrolig evne til intuitivt at sanse en stemning. Kan I forestille jer i en personlighed, en sammensat personlighed, hvor begge elementer er repræsenteret, hvor man surfer frem og tilbage? Det har uden tvivl medført, at Jorn sad oven på sin egen flamme, og i den grad kunne producere sin fantasi igennem malerier. Men han var dybest set en fantastisk organisator. Jeg kender ingen kunstner, der i den grad har slået igennem i det store udland. Jeg kender ingen kunstner, der har sat scenen. Jeg kender ingen kunstner, der har nået resultater som Jorn. Så han havde altså en evne til at abstrahere fra det spirituelle, fra det sanselige, fra det legende barn og gå over og blive konkret, hvor er vi, og hvor skal vi hen, og hvornår, hvordan og hvorledes. Jorns helt stærke ønske var at sætte Danmark og nordisk kunst på verdenskortet. Det kunstneriske magtmonopol, han oplevede i Europa og USA, det ville han gerne bryde igennem. Og det er jo et heldigt øjeblik, når man oplever det. Som person, ene mand, og sige, ved I hvad, det I har gjort, al respekt for det, men nu skal I høre, hvad vi kan her i Norden og i Danmark. Og så vil han male nogle billeder, og havde en enorm gennemslagskraft.
Det synes jeg er en tanke værd. Det er godt med lidt spontanitet. Der er nogen, der har stillet os spørgsmålet, nu hvor I har lavet det her færdigt, hvorfor så ikke sælge det og tjene penge på det? Ja, altså, jeg er også forretningsmand et eller andet sted. Men jeg vil lige sige, for sådan at fange tilhørens opmærksomhed. Jeg tror, I alle sammen har arvet en eller anden ting. Har I ikke det? Altså fra jeres familie, fra jeres mor eller far, eller tilbage i tiden, som betyder meget for jer følelsesmæssigt. Se, det her sted betyder for begge familier utrolig meget. Jeg har tit tænkt på, lad os nu sige, at man var en flue på væggen inde i hovedhuset, eller kunne bede væggene om at tale, så er der altså en historie. Tænk engang, at vi har fået lov til, Tom og jeg, og begge familier, at bringe den stafet videre. Det er fantastisk. Det at sælge noget, man holder af, det er to ting, der kolligerer med hinanden. Altså, det hører ikke til. Vi holder af det sted her, og vi føler et ansvar, og vi føler en forpligtelse. Ikke mindst over for de lokale, for Læsø, for Jorn og Erland. Og vi skal ikke ophøjes, fordi at det lige blev os. Timingen var der, og vi havde mulighed for at slå igennem. Og vi er utrolig lykkelige for, at vi har kunne frembringe et sted, hvor danske kunstnere også i fremtiden kan gøre en fantastisk indsats. Det vi håber med de kunstnere, der kommer her, det er, at nogle af dem har rigtig, rigtig store sko på og tænker stort. Altså man kan jo godt sidde og rode rundt i sin egen navle og blive eksponeret omkring det, man gør. Men hvis man nu siger, at det her har det betydning for Læsø, har det betydning for Danmark. Det er en side af sagen. Men det jeg nu gør, er det med til at eksponere mig og Danmark i den store verden. Det var egentlig det, Jorn ville. Jorn var ikke interesseret i penge. Han var antikapitalist. Jorn var ikke interesseret i at blive beæret eller ophøjet. Der er masser af eksempler på, hvor man ville fejre hans fødselsdag og alt muligt andet. Han udeblev. Han var slet ikke interesseret i det. Han ofrede alt, hvad han overhovedet ejede på kunstens alter. Fordi han mente, at det nordisk folkekunst kunne, og dansk kunst kunne sagtens lægge arm med den store verden. Så hvis der kommer kunstnere her, som har samme vision, så vil jeg meget gerne have en snak med dem. Og håber også, at indimellem, det er ikke et krav, men at der er nogen, der tænker stort. Og Jorns tanke med, at vi har noget her i Norden og i Danmark, som helt klart bør give respekt i det store udland, den er jeg helt med på. Mit spørgsmål går meget ofte på, hvorfor der ikke lavet en film om Jorn. Manuskriptet er der er drama, der er kærlighed, der er det hele. Vi kunne nok være lidt bedre til i Danmark og løfte den arv, Jorn har givet os i forbindelse med den store verden, og så se ud over Danmark og tænke på, hvad er det, vi har, og hvordan kan vi markedsføre det. Lige en lille ting her til sidst. Hvordan mente Jorn, at man skulle prisfastsætte hans billeder? Var det ud fra sådan en almindelig markedsøkonomi? Nej. Jorn havde den grundlæggende opfattelse, at et billede kunne deles op i to områder. Den oplevelse, han selv havde haft ved at male et billede, var en værdi. Og den oplevelse, man havde ved at købe det, havde en værdi. Og de to værdier sammenlagt skulle udgøre en fælles værdi. Så han appellerede til din fantasi og min fantasi. Og lad det også være temaet for stedet fremover her. Lad fantasien vokse, lad fantasien udvikle sig. Og vi håber, at de kunstnere, der kommer her, på ingen måde prøver at efterligne Jorns malerier, eller gå i Jorns tøj, eller tale ligesom Jorn, eller agere ligesom Jorn. Vær dig selv, bliv dig selv og hold fast ved dig selv. Det er det, vi har brug for, når vi taler om dansk kunst. Ja, det var mine indledende tanker, og nu ser vi så frem til at høre på en dansk kunstner,
som er blevet folkeeje. Det er Morten Grundvald, som jeg mener har nogle rigtig gode begavede ting at fortælle os om. Værsgo, Morten.